Ja, så lige lad kroppen give vægt og tyngde ned. Vi tillader kroppen at slippe, så du overgiver vægt og tyngde til din måtte. Se om du kan mærke kontakten med måtten, at du tillader kroppen at sænke sig lidt tungere og lidt blødere ned i underlaget. Og lige bruge det her øjeblik på at indstille dig på, at det er tid til yoga. Og brug det her øjeblik på at indstille dig på, at du skal være her i lokalet sammen med os. Gerne vend opmærksomheden væk fra dig ud til os, der er her i lokalet sammen med dig. Og vær nysgerrig på, om du kan fornemme eller høre os, der er her sammen med dig. Og du er også velkommen til at vende opmærksomheden længere væk ud til haven, vejen, markerne. Så vær nysgerrig på, om der er lyde derude, du kan registrere. Og så håber jeg, at du bliver opmærksom på, at der ikke er noget, der kræver din opmærksomhed. Så du helt trygt kan trække opmærksomheden tilbage til dig selv. Gerne trække opmærksomheden op til dit ansigt. Og lige være nysgerrig på, om du kan tillade dit ansigt at være blødt og åbent. Kan du slippe hen over panden og rundt om øjnene? Kan du lade kinderne blive lidt blødere og hagen og kæben lidt tungere? Så læberne glider fra hinanden og får plads. Så slip også ind i munden. At der i tungen kan være bred og blød. Slip omkring tungens rod. Og mærk så baghovedets tyngde ned mod underlaget. Slip omkring hals og nakke. Slip også omkring skuldrene og mærk skuldernes tyngde. Mærk armene og hændernes tyngde. Og lige sådan hele rygsiden og bækkenet, benene og føddernes tyngde. Så lige mærk hele kroppens vægt og tyngde ned mod underlaget. Og med den vægt og tyngde ned, så er du meget velkommen til at vende opmærksomheden til bunden af bækkenet. Kan du her se for dig en mørk rød rose? Og kan du forestille dig, at den her røde farve pulserer i bunden af dit bækken? Måske farven også pulserer lidt ned igennem benene til fødderne. Mærk farven pulserer i bunden af bækkenet. Du er velkommen til at slippe den røde farve, og så vend opmærksomheden til et punkt lige over kønsbenet. Kan du her se for dig en orange morgenfrue? Og kan du lade den farve pulsere i området her lige over kønsbenet? Og slip den orange farve. Og så kan du vende opmærksomheden til et punkt lige over navlen. Kan du her forestille dig den gule farve fra en mælkebøtte? Og kan du lade den gule farve pulsere her?
Og du er velkommen til at slippe den gule farve og vende opmærksomheden op i din brystkasse. Kan du her se for dig den lysegrønne farve fra en nyudsprungen bøgehæk? Og kan du lade den lysegrønne farve pulsere i brystkassen omkring hjertet? Og du er velkommen til at slippe den grønne farve og vende opmærksomheden op til din hals. Vend opmærksomheden op til den nederste del af halsen eller omkring struben. Kan du her se for dig den blå farve fra en kornblomst? Og kan du lade den blå farve pulsere i den nederste del af halsen? Og du er velkommen til at slippe den blå farve, og så vend opmærksomheden op til din pande, til det tredje øje, punktet midt på panden. Og kan du her se for dig den hvide tusindfryd? Og kan du lade den hvide farve pulsere hen over panden? Og du er velkommen til at slippe den hvide farve, og så vend opmærksomheden til op over toppen af hovedet. Og kan du her se for dig en lys lilla syren? Og lad den farve pulsere over toppen af dit hoved. Og du er velkommen til at slippe den lyslilla syren. Og lige vend opmærksomheden ind i dig og tjek ind, hvordan er der inde i dig lige nu. Og så er du velkommen til at vende opmærksomheden til dine fødder. Kan du lige stå stille, strække og sprede dine tæer. Og knyt dine tæer. Stræk og spred dine tæer. Og knyt dine tæer. Stræk og spred dine tæer. Og knyt dine tæer. Og så presser du hælene væk, lad tæerne pege op mod loftet. Og så sænker du tæerne, strækker vristen, presser tæerne ned mod underlaget. Tag en indånding her. Og på udånding presser du hælene væk, sænker hagen en lille smule ned mod brystbenet, fornemmelse af længde og bredde på rygsiden. Og på indånding sænker du tæerne, strækker vristen og løfter hagen en lille smule væk fra brystbenet, så du åbner halsen, skaber længde på forsiden. Udånding, længde på bagsiden, pres hælene væk, sænk hagen lidt.
Indånding, længde på forsiden, stræk vristen, pres tæerne ned og løft hagen lidt. Og lige fortsæt i dit tempo. Så mærk skiftevis længde på bagsiden og længde på forsiden. Og du er velkommen til at slippe dine fødder. Lige tjek ind igen. Hvordan er der inde i dig lige nu? Og så må du gerne sende dine arme, dine hænder op mod loftet. Så mærk tyngden i skuldrene. Lad håndfladerne have retning mod hinanden. Lad fingrene være strakte, åbne og dog bløde. Og så se om du kan lade tommelfingrene glide lidt tættere på, længere væk fra hinanden, så lillefingrene, bare en lille smule, det skal ikke være anstrengt, det skal bare lige være en lille smule, så du åbner lidt i dit skulderled. Så lad tommelfingrene glide lidt fra hinanden, lad lillefingrene glide tættere på hinanden, så du roterer hænderne lidt. At der kommer en lille rotation helt op i skulderledet. Ja. Så hold tyngden ned. Og mærk denne her lille rotation. Ikke noget særligt, bare hold den konstant. Så du bare har den her fornemmelse, at du åbner lidt. At du lige holder den her. Mærker tyngden ned i skuldrene. Det behøver ikke være anstrengt. Det er bare så du mærker en lille åbning i skulderledet. Se om du kan fornemme, at der er kommer lidt mere plads mellem skulderbladene. Slip i kæben, lad skuldrene være tunge. Bare hold tyngden her. En lille åbning. En lille åbning i skulderledet. Så tunge skuldre. Og en lille bitte åbning af skulderledet. Helt blødt og tungt. En lille åbning i skulderledet. Og så kan du langsomt samle dine lillefingre. Skil længde ud gennem fingrene. Og langsomt lader du armene glide op over hovedet med lillefingrene samlet. Så lad lillefingrene røre hinanden. Så lillefingrene har kontakt. Og så strækker du armene her. Ja. Så lad lillefingrene have kontakt. Lad tommelfingrene komme så langt ud til siden du kan. Så du åbner håndfladen ned mod underlaget og skaber længde ud gennem fingerspidserne. Og modsat presser du hælene. Så pres hælene væk. Sørg for, at der er lidt afstand mellem fødderne. Så pres hælene væk. Og mens du presser hælene væk, så lad du store tæerne glide tættere på hinanden. Så hold presset ud gennem hælene, så du indadroterer helt op ved bækkenet. Så pres stadigvæk hælene væk, mens store tæerne nærmer sig hinanden. Som du ligger her, så er der en rotation helt op ved skuldrene, som åbner skulderledene, skaber plads mellem skulderbladene. Og der er også en rotation ned ved korsbenet, som åbner korsbenet. Så kan du også med din vejrtrækning nu have en fornemmelse af, at du skaber bredde på rygsiden. Både ved skuldrene og ved korsbenet. Men måske en fornemmelse af, at hele rygsiden skaber bredde. Så hold fødderne, og du presser hælene væk, og presser store tæerne mod hinanden, så du har den her fornemmelse af, at du skaber bredde hen over bækkenet. Og så se om du kan tænde det lys over toppen af hovedet, at du har den her fornemmelse af, at der pulserer et lys lilla syren over toppen af hovedet. Så vejrtrækningen skaber bredde og længde, og den lys lilla syren pulserer over toppen af hovedet.
Tjek, at du slipper i kæben, slipper omkring tungen, slipper omkring læberne. Skaber plads i hele kroppen her. Bredde og længde. Tag en dyb indånding. Og lige så stille slipper du opspændingen. Lad armene glide ned langs kroppen. Placer dem, hvor det er rart for dig. Og så lige tjek ind her et øjeblik. Se om du kan holde håndfladerne vendt opad. Og lige tjek ind, hvordan er der i dig lige nu. Ja, så må du rigtig gerne igen lade dine arme glide op mod loftet. Igen sænke skuldrene, slippe i kæben, og igen lad tommelfingrene glide lidt fra hinanden. Så du udad roterer lidt i skulderledet, så åbn skulderledet lidt. Og så kan du bøje dine knæ, sætte fodsålerne i. Og hvis du har tendens til at sveje, så kan du lige løfte og justere bækkenets placering lidt, så du forlænger ryggen. Så giv tyngde ned i skuldrene. Ha' en fornemmelse, at du åbner hen over ryggen, hen mellem skulderbladene. Så lad hele rygsiden blive bredere og længere. Og så hold denne her tyngde i dine skuldre, mens du ganske langsomt sænker armene til hver sin side. Så langsomt hold tyngden i skuldrene, bliver det for koldt. Så sænker du armene til hver sin side. Så mærk tyngden i dine skuldre, mens du sænker armene. Se om du kan give lidt mere tyngde til tommelfingeren, så du holder denne her udad rotation. Så hold udad rotationen, mens du langsomt sænker dine arme. Slip i kæben. Tungen bred og blød, og så slipper du armene og bare lad dem hvile blødt og tungt her. Tyngde ned. Så igen bredde og tyngde på rygsiden. En lille syren, der pulserer over toppen af hovedet. Og så ganske blidt lader du knæene sænke sig 0,5 centimeter til højre. Bagefter 0,5 centimeter til venstre. Ganske langsomt, ganske blidt. Hold afstand mellem fødderne, Mathias. Så bare en lille bitte bevægelse fra side til side. Lige så langsomt, lige så blidt, lad du næsen gå modsat. Helt langsomt og tungt. Bare 0,5 centimeter med næsen. Så det er næsten ingenting. Og så vær nysgerrig. Hvad sker der i rygsøjlen? Så mærk den her lille, fine bevægelse. Hvor er det, det slipper? Hvor er det, det løsner? Så næsen går modsat dine knæ. En lille bitte bevægelse med hovedet. Ikke noget særligt. Så det er bare mere nysgerrighed på den her bevægelse. At du bare slipper og løsner. Slipper og løsner. Du må lige være nysgerrig på din rygsøjle. Hvor mærker du bevægelsen? Vær nysgerrig på nakken. Æben. Lille bare næsen går kun 0,5 centimeter til siden. Modsat dine knæ. Og næste gang knæene er på vej over mod. Du skal lige skabe lidt større afstand. Så stop op i midten. Og så lader du fødderne glide lidt længere ud til siden, så lille tåen kommer i underlaget. Det er svært, hvis man ligger lidt skråt på måtten her. Ja, så det kan være, det sker. Og så fødderne godt ud til siden, så lille tåen rører gulvet. Og de andre tæer, de bliver på måtten. Så du ligesom har fødderne med god afstand. Så se om du kan få begge lille tæer ud og røre gulvet. Så lige få knæene op igen, og så begge lille tæer ud på gulvet. Ja. Og så kan du ganske blødt og tungt sænke knæene over mod højre.
Lad hovedet blive, hvor det er. Så sænk knæene over mod højre. Mærk vægt og tyngde af hele ryggen, skuldrene, kæben. Og når du er vel landet, så kan du langsomt sænke hovedet over mod venstre. Ja, vær nysgerrig på din rygsøjle. Hvad sker der? Hele rygsøjlen, nakken. Og når benene og hovedet ikke kan komme længere, så lige så langsomt begynder du at løfte det nederste knæ, dit højre knæ. Men vær nysgerrig, hvad sker der? Så det nederste knæ løfter du lige så stille op. Hvad sker der i ryggen? Hvad sker der i bækkenet? Vær nysgerrig på din rygsøjle. Så løft kun det nederste knæ i første omgang. Så du løfter det nederste knæ, dit højre knæ op. Så mærk ryggen, mærk rygsøjlen. Når du ikke kan løfte det nederste knæ mere, så løfter du også det øverste knæ. Så begge knæ løfter sig op. Vær nysgerrig på rygsøjlen. Og lige så stille lader du så begge knæ langsomt sænke sig over mod venstre. Vær nysgerrig på rygsøjlen. Hold hovedet tungt mod venstre. Så du løfter ikke hovedet endnu. Så hovedet bliver tungt mod venstre, og begge knæ sænker sig. Så hovedet bliver tungt mod venstre. Så begge knæ sænker sig mod venstre. Og du er nysgerrig på rygsøjlen. Og nu hold den her nysgerrighed på rygsøjlen. Hvad sker der i din rygsøjle, når dit hoved lige så stille glider mod højre? Så lad næsen glide op. Vær nysgerrig. Rygvævel for rygvævel. Ned langs din rygsøjle. Mens du langsomt drejer hovedet over mod højre. Mærk vægt og tyngde ned. Og når hovedet ikke kan komme længere, vender du igen opmærksomheden til det nederste knæ. Dit venstre knæ. Og helt blødt og tung løfter du venstre knæ, mens du holder foden tung. Så først venstre knæ. Vær nysgerrig på rygsøjlen. Rygvævel for rygvævel. Hvad sker der? Når du ikke kan løfte benet mere, så løfter du også dit højre knæ. Men vær nysgerrig. Rygvævel for rygvævel. Og langsomt, hold hovedet hvor det er, langsomt sænker du begge ben over mod højre. Hold hovedet hvor det er, så hovedet er stadigvæk tungt mod højre. Hovedet er tungt mod højre. Vær nysgerrig langs rygsøjlen her. Så benene sænker sig ned mod højre. Og når benene ikke kan komme længere ned, og du slipper, så hold nysgerrigheden og lad næsen glide mod venstre. Men vær nysgerrig. Bevæg dig så langsomt, så du kan mærke, hvad der sker i rygsøjlen, i nakken. Rygvævel for rygvævel. Og her kan du igen løfte det nederste knæ, så lad højre knæ glide opad med nysgerrighed. Men først når hovedet er kommet på plads, det nederste knæ. Højre knæ løfter sig først. Vær nysgerrig, hvad sker der i ryggen her? Og når højre knæ ikke kan løfte sig mere, så løfter du venstre knæ. Hold hovedet, hvor det er, mens du langsomt lader knæene sænke sig over mod venstre. Holder nysgerrigheden, så begge knæ glider mod venstre. Næsen bliver ved med at pege mod venstre. Hold nysgerrigheden langs rygsøjlen. Og når du ikke kan sænke dig længere ned, så lad du hovedet dreje mod højre. Men giv dig god tid. Og hold nysgerrigheden på, hvad der sker i din rygsøjle. Lige så stille. Hold benene tungt mod venstre. Og når du har sænket benene, drejer du hovedet mod højre. Og lige giver tyngde ned her. Og her kan du lige give efter et øjeblik. Lad kroppen sænke sig. Se om du igen kan have den her fornemmelse af bredde og længde på rygsiden. Og den lyslilla syren, der pulserer over toppen af hovedet.
Blødt og tungt kan du vende opmærksomheden til din højre arm. Blødt og tungt kan du trække højre arm hen over kroppen. Hold hovedet tungt, så længe du kan, og så trækker du højre hånd hele vejen hen til venstre hånd. Så du nu sænker navlen, sænker brystet, sænker næsen ned mod underlaget. Og så bøjer du din højre albue og trækker højre albue ganske tæt på venstre håndflade. Lad kroppen sænke sig her. Og så mærk hovedets tyngde. Og så undersøg, om du nu kan starte en lille pulsering med hovedet. At du lige starter med at sænke næsen lidt mere. Sænke højre kind lidt mere. Og så ser du, om du kan sænke baghovedet, så du helt blødt og tungt lader hovedet dreje en lille smule tungere med næsen, en lille smule tungere med baghovedet. Så hold tyngden i hovedet og vær nysgerrig på, hvor meget kan du dreje hovedet, som du ligger her. Skab en lille bevægelse i nakken. Mærk slippet langs rygsøjlen. En højre albue tæt på venstre hånd. Så du kan sænke din højre skulder. Og lige bevæg dig lidt her. At hovedet lige skaber en lille smule bevægelse. Ganske langsomt, så du kan registrere, hvad der sker i bevægelsen. Og så slipper bare lad hovedet hvile tungt. Mærk rygsiden, bredde og længde, og den lyslilla pulsering over toppen af hovedet. Og så kan du vende opmærksomheden til din øverste hofte. Helt blødt og tungt trækker du den øverste hofte tilbage. Trækker den øverste skulder tilbage og lad din højre arm være blød og tung. Og lad den til sidst glide ud til højre side. Lad næsen følge med. Blødt og tungt løfter du dit venstre knæ. Løfter højre knæ. Lad knæene skifte side. Lad knæene sænke sig mod højre. Og med knæene tungt mod højre. Giver du efter et øjeblik. Og hvis næsen ikke peger mod venstre, så ganske langsomt sænker du næsen mod venstre. Armene ud til hver sin side. Giv tyngde ned. Tillad kroppen at sænke sig her. Mærk længde og bredde og den her lille pulsering over toppen af hovedet af den lyslilla syren. Og så kan du vende opmærksomheden til din venstre hånd. Lige så blødt og tungt trækker du venstre hånd hen over kroppen. Og rækker længde forbi din højre hånd. Bøjer venstre albue og trækker venstre albue tæt på højre håndflade. Så du kan slippe og sænke din venstre skulder lidt mere. Så bøj din venstre albue. Bøj din venstre albue og træk den tæt på højre håndflade, så du kan sænke skulderen. Mærk dig i hovedets tyngde, og så vær nysgerrig på, om du kan bevæge hovedet lidt, så du drejer lidt i nakken. Måske du starter med at sænke næsen lidt mere, og sænke din venstre kind lidt mere. Og når du ikke kan komme længere, kan du begynde at lade baghovedet blive tungere. Skab en lille pulsering med hovedet her. At du lige nysgerrigt undersøger, hvor meget kan dit hoved dreje i den her position. Og hvad sker der i nakken, i kæben, mellem skulderbladene?
når hovedet bevæger sig. Og så kan du slippe hovedets bevægelse og bare give tyngde ned. Mærk dig i vægten og tyngden. Og gerne vend opmærksomheden til din venstre hofte. Træk venstre hofte tilbage. Du også trækker venstre skulder tilbage. Lige så stille glider du ned på ryggen igen. Lad din venstre arm lande ud til venstre side. Og så lader du knæene glide op mod loftet. Strækker dine ben. Og giver tyngde ned her et øjeblik. Tjek ind. Hvordan er der i dig lige nu? Er der en eftereffekt? Sker der noget nede i kroppen? Og som du ligger her, er du meget velkommen til at sende dine ben så langt over mod højre du kan. Så træk benene mod højre, så tæerne og knæene stadig peger opad, så du stadig kan sænke din venstre hofte. Så lad du også overkroppen vandre over mod højre, så du bliver en krum banan. Hvis det er okay for dine skuldre og arme, så trækker du armene op over toppen af hovedet, og så tager du fat med din højre hånd på venstre håndled og trækker lidt længde. Så det er din højre hånd, der tager fat på venstre hånd. Se om du kan sænke din venstre albue, din venstre skulder, din venstre hofte. Og så undersøg, om du også her kan skabe en lille pulsering. En fornemmelse af, at du lige skubber din venstre hofte lidt længere ud til siden, når du ånder ind. Og udånding skaber blødhed og tyngde. Så lige træk venstre hofte lidt ud til siden på din indånding. Og udånding, blødhed og tyngde. Og så kan du stoppe pulseringen og lade din vejrtrækning skabe pulsering, så du på hver indånding udvider og skaber bredde og længde på rygsiden og også på forsiden, mens du har en fornemmelse af, at du over toppen af hovedet pulserer med den lys lilla syren. Tag en god dyb indånding, og lige så stille glider du tilbage til midten. Placer armene, hvor det er rart for dig, og bare tjekker ind. Hvordan er der i dig lige nu? Så må du gerne lade benene glide over til venstre. Og lad os overkroppen søge over mod venstre. Så lige lad hele overkroppen glide til venstre også. Og så lader du, hvis det fungerer for dine skuldre, armene glide op over hovedet. Og så tager du fat
med din venstre hånd om højre håndled, og lige se om du kan trække over kroppen lidt længere over. Lad næsen pege op mod loftet, lad se om du kan sænke din højre albue, din højre skulder, din højre hofte, hele højre side. Og så skab en lille pulsering med fornemmelsen af, at du presser højre hofte lidt længere ud til siden på indånding. Og udånding sænker dig blødere tungere ned. Så en lille aktiv pulsering ned ved hoften, taljen. Lige tjek, du slipper i kæben, slipper omkring tungen. Men så kan du slippe den pulsering, og så lade din vejrtrækning skabe pulsering. Så en fornemmelse af bredde og længde på bagsiden og på forsiden, mens du har den her lys lille asyren, der pulserer over toppen af hovedet. Tag en god dyb indånding, og lige så stille glider du tilbage til centrum. Så stræk benene, placer armene, hvor det er rart for dig. Og bare lige give efter her et øjeblik. Tjek ind. Hvordan er der i dig lige nu? Er der en eftereffekt? Sker der noget i kroppen? Nu så kan du igen lade armene glide op mod loftet. Igen mærk tyngden af dine skuldre. Og igen den her lille åbning, så tommelfingrene glider lidt længere væk fra hinanden. Så hænderne op mod loftet, tommelfingrene lidt fra hinanden. Bøj dine knæ, sæt fodsålerne i. Mærk at du åbner på rygsiden. Og så kan du løfte fødderne op. Så vi skal til død myre. Så enten så bøjer du knæene og løfter knæene op mod loftet, eller løfter fødderne op. Så sørg for den her lille åbning af skulderledet. Kan du have en fornemmelse, at du åbner hele rygsiden, skaber bredde og længde. Tyngde til skuldrene, tyngde til hofterne. Slip i kæben, slip i nakken. Og lad den lyslille asyren pulsere over toppen af hovedet. Hold lidt afstand mellem fødderne. Mærk tyngden, bredden, kontakten med underlaget. Og så må du gerne ryste eller sitre. Så lige lad det hele ryste eller sitre. Giv den lidt gas, brug lidt kræfter på det. Så du lige slipper i skuldre, albuer, håndled og fingre. I hofter, i knæ, i ankler, i tær. Så lige lad det hele ryste. Brug lidt styrke på det. Brug armene lidt mere. Så lige giv den lidt gas her. At du lige slipper, ryster. Så lige giv den gas. Ryst til. Ryst. Du slipper dine ankler, slipper dine tær. Så lige ryst dine fødder godt og grundigt. Det er som om du skal ryste noget af, der sidder fast på fødderne. Så lige ryst. Giv den gas. 10 sekunder mere. Så giv den gas. Kom. Og så kan du sænke dig ned. Og lige give efter her. Tjek ind, hvordan er der i dig lige nu.
Så må du rigtig gerne trække armene ned langs kroppen. Bøje dine knæ, fjern hvad du har under baghovedet. Vi skal op i et lille bro. Ja, sørg for, at der er afstand mellem fødderne. Placer fødderne sådan cirka med hoftebreddes afstand. Og så bøj dine albuer, så fingerspidserne peger op mod loftet. Træk albuerne lidt ind til kroppen. Træk hagen lidt ned mod brystet og løft dit bækken. Så træk hagen ned. Pres baghovedet ned mod underlaget. Pres skuldrene ned. Pres albuerne ned. Og se om du kan løfte brystbenet lidt højere op. Og så presser du også hælene og tæerne i. Så du kan løfte kønsbenet lidt højere op. Så mærk din kraftfulde pres ned mod underlaget. Så du har den her fornemmelse, at du står stærkt. At du har et godt pres ned, som kan give dig et godt løft op. Så løft kønsben, løft brystben. Lige juster føddernes placering, hvis det giver mening for dig. Og så hold løftet. Løft brystbenet. Løft kønsbenet. Og træk vejret her. Slip i kæben. Slip omkring tungen. Og hele tiden vær nysgerrig på, om du kan løfte lidt højere op. Og så nørd dit bækkens placering lidt. Kan du have fornemmelsen af, at du ikke skaber et kæmpestort lændesvej her, men du skaber længde ud gennem sædeknuderne i retning af dine knæ. Så mærk, at du åbner og skaber plads og bredde på både forsiden og bagsiden. Så mærk forsiden, plads og bredde. Mærk bagsiden, plads og bredde. Det gode, kraftfulde pres ned, der skaber et løft. Løft af brystbenet. Løft af kønsbenet. Så løft dig op. Pres dig ned og løft dig op. Gode vejrtrækninger. Og en pulsering over toppen af hovedet. Brug din styrke. Pres skuldrene ned. Pres baghovedet og albuerne ned. Pres hælene og tæerne ned. Se om du på næste indånding kan løfte lidt højere op. Og så trækker du armene ind under kroppen. Og her er du nysgerrig på, om overarmene kan komme lidt længere ind. Så se om du kan samle albuerne, trække overarmene lidt længere ind. Og så åbne håndfladerne op mod bækkenet. Og her sænker du dig ned i dine håndflader. Strækker dine ben. Og så presser du albuer og underarme ned, så du kan løfte dig op og kigge på dine tæer. Så hold albuerne tæt på hinanden, kom hele vejen op. Få albuerne lidt tættere på hinanden, så du kan komme op på albuerne, og så kig på dine tæer. Her løfter du brystbenet, og så åbner du halsen og kigger bagud. Hold brystbenet, se om du kan løfte brystbenet lidt højere op. Åbne halsen, uden at du rører underlaget med baghovedet. Så løft dit brystben. Slip i kæben. Hold hovedet løftet. Hold brystbenet løftet. Og så tag et par gode vejrtrækninger her, der skaber plads og bredde over forsiden. Lad den lys lille af syren pulsere over toppen af hovedet. Mærk løftet. Tag en god dyb indånding, og så løfter du hagen, kigger på dine tæer. Og sænker dig hele vejen ned og hvile på underlaget. Lad armene glide ud. Måske det pulserer i dine fingre. Tillad den her lille pulsering og bare tjek ind. Hvordan er der i dig lige nu? Og herfra må du gerne finde vej om i barnets stilling. Så kom om i barnets stilling. Kom godt tilbage på måtten. Og så slipper du omkring fødderne. Lad benene være tunge. Sænker hofterne, sænker ballerne og halen. Slipper omkring skuldrene.
hænderne og sænker hovedet. Se om du kan lade panden hvile i underlaget. Og så se om du her kan skabe bredde hen over bagsiden, hen over rygsiden. Kan du stadig lade den lys lille syren pulsere over toppen af hovedet? Og hvis du har hovedet sat op i en knold, så tag lige elastikken ud et øjeblik. Godt, lad armene komme frem foran dig. Lad håndfladerne hvile, og så sætter du hovedet i underlaget, så den lidt tæt på dine hænder. Nu skal du massere toppen af hovedet lidt, så du sænker baghovedet. Lad hagen glide tættere på brystbenet, og så sænker du panden igen, så du ligesom ruller hen over toppen af hovedet. Så lige glid hen over toppen af hovedet, så du sænker baghovedet. Og så sænker du panden, sænker næsen ned mod underlaget igen. Så lige rul hen over toppen af hovedet. Du mærker toppen af hovedet her. Så du løfter sædet, når du ruller og sænker baghovedet. Så masser toppen af hovedet og stræk din nakke. Så stopper du op, lad toppen af hovedet hvile, så trækker du hænderne lidt længere frem, så du kan se dine hænder. Lad hænderne hvile lidt ud til hver sin side, og så undersøger du, om du lige kan underbøje tæerne og løfte knæene, så du kommer op og står på toppen af hovedet. Se om du kan få dine knæ op og hvile på dine albuer, så du kommer op i klovnens stilling. Du kan eventuelt kigge på mig. Så kan du komme op i klovnens stilling, at albuerne hviler på dine knæ. Ja. Ja. Det ser flot ud, når man kan. Så kan man kigge på Mathias. Ja, så kom op her og stå på toppen af hovedet. Ja. Så sørg for, at du kan se dine hænder, stræk dine fingre. Tag hænderne godt væk fra. Ja, og kom op og stå her. Super. Kom op og stå i klovnens stilling. Og øv dig på det hele sommeren. I bliver tjekket, når sommerferien er slut. Ja. Den kommer senere. Så sætter du fødderne i og glider tilbage i barnets stilling og lige tjekker ind et øjeblik, sænker dig ned. Hvis du gerne vil have håret samlet i toppen af hovedet, kan du gøre det igen. Det vil han gerne. Ja, han kæmper, kan jeg se, med det. Ja. I bliver bedt om at tage det ud igen senere. Men ja, så ligge efter her et øjeblik. Stræk armene frem. Og så løfter du toppen af hovedet. Kommer op på albuerne, op på alle fire. Spreder fingrene. Presser godt til med fingerspidserne og glider tilbage i hundestrækket. Så kom tilbage i et hundestræk, og her skal du lidt god afstand mellem fødderne. Åbn armhuler, så du trækker hofterne tilbage. Træk hofterne tilbage. Kig cirka på dine tæer, så du holder nakken lang. Mærk pulseringen over toppen af hovedet. Og så kan du gå ganske langsomt på stedet, så du lige så langsomt sænker den ene hæl, sænker den anden hæl. Hold tæerne i, så det er bare en pulsering her. Og så kigger du under den armhule, hvor du sænker hælen. Så se om du kan kigge ind under armhulen, når du sænker en hæl. Hele tiden træk hofterne tilbage og bare gå langsomt. Blødt og tungt. Træk hofterne tilbage. Lige så stille går du på stedet.
Stop op i midten. Og så kig frem på dine hænder, mens du samler fødderne og løfter venstre hæl højt mod himlen. Træk hofterne tilbage. Kig på dine hænder. Løft foden op. Træk foden bagud. Træk hofterne bagud. Træk vejret. Og så bøj dit venstre knæ og løft knæet endnu højere op mod loftet. Og så sætter du foden ned ved siden af din højre fod. Og så løfter du højre fod højt mod himlen. Trækker hofterne tilbage. Kigger frem på hænderne. Løfter foden højere og højere op. Trækker hofterne tilbage. Og bøjer knæet og løfter knæet endnu højere op. Så løft knæet op, men bøj knæet. Og så trækker du foden ned og står ved siden af den anden fod. Så glider du frem i en planke. Sænker begge dine hæle over mod højre og løfter venstre arm op mod loftet. Hold længden. Så sænker du venstre hånd ned og sænker begge hæle over mod venstre og løfter højre hånd op. Ja, træk vejret, sænker hånden ned. Og så vandrer du frem til dine hænder, lige slipper nakken, slipper skuldrene, sætter neglene i. Giv tyngde ned, og så løfter du sædet, åbner hjertet, brystet og blikket og kigger frem, holder fingerspidserne i underlaget. Og på en udånding sænker du sædet, strækker armene frem, og så presser du fødderne ned. Kommer lige så langsomt op at stå. Løfter fingerspidserne og blikket op mod loftet, og på udånding sænker du hagen, sænker armene ned til hver sin side. Mærk føddernes gode kontakt med underlaget, og stil dem, så du kan have en fornemmelse, at du løfter lidt i svangen. Mærk indersiden af dine ben, mens du på en indånding løfter armene op, samler håndfladerne, hold hænderne her. Pres fødderne aktivt ned i underlaget. Se om du kan have en fornemmelse af, at du løfter svangen, mens du strækker fingerspidserne op, suger lidt ind i navlen. Pres fødderne ned, så du mærker, at løftet er muligt op igennem kroppen. Kig på dine hænder. Tag en dyb indånding her. Og på udånding hold hænderne samlet, mens du lige så stille bøjer knæene, glider ned. Sætter neglene i underlaget, slipper i nakken. Løfter sædet, åbner hjertet og brystet og blikket frem. Og på udånding sætter du håndfladerne i, trækker fødderne tilbage til et hundestræk. Stå lige her i hundestrækket et øjeblik, pres venstre hånd godt ned, mens du sender højre håndflade ned til din ydersiden af din venstre ankel. Kig ind under armhulen, så kig ud til venstre. Træk vejret her. Lad det pulsere over toppen af hovedet. Og så sætter du din højre håndflade i igen. Trækker venstre hånd ned til din højre ankel. Kigger ud under din højre armhule. Lad den lys lille syren pulsere over toppen af hovedet. Så trækker du din venstre hånd frem igen og glider frem i en planke. Mærker længden ud gennem hælene og toppen af hovedet. Tager en indånding her. Og udånding glider lidt længere frem og sænker dig ned på maven. Trækker hagen til brystbenet, placerer hænderne godt, glider op i en kobra. Underbøjer tæerne, glider tilbage i et hundestræk. Kigger frem på dine hænder på en indånding. Og på udånding vandrer du hele vejen frem, slipper nakke og skulder, sætter neglene i. Indånding løfter sædet, tilstræber at strække bagsiden af benene, åbner hjertet, brystet og blikket. Udånding bøjer knæene, sænker sædet, strækker armene frem, og så langsomt presser du fødderne ned, kommer hele vejen op at hilse, og på udånding sænker du armene, sænker hagen ned. Igen placer fødderne godt, og så igen på en indånding løfter du armene op, samler håndfladerne. Pres fødderne aktivt ned, og så strækker du længde op igennem fingerspidserne. Mærk, at du løfter din svang. Så have aktivitet på indersiden af dine ben. Så løft svangen, kig op på hænderne. Så mærk længden på forsiden og bagsiden. Tag en dyb indånding her.
Og på udånding, hold hænderne samlet, lige så stille bøjer du i knæene, glider hele vejen ned og sætter neglene i, slipper i nakken, og så løfter du sædet, strækker bagsiden af benene, åbner hjertet og brystet og blikket frem. På udånding sætter du håndfladerne i, går hele vejen tilbage til et hundestræk, trækker hofterne tilbage. På en indånding stemmer du frem i planken, sænker sædet lidt og løfter brystet og blikket til hundhovedet op. Og på udånding glider du tilbage i et hundestræk. Igen på en indånding, hundhovedet op. På udånding tilbage i hundhovedet ned. Hundhovedet op på indånding. Hundhovedet ned på udånding. Hundhovedet op på indånding. Hundhovedet ned på udånding sidste gang. Og så glider du frem i en planke. Står i planken her et øjeblik, tager en dyb indånding. Og udånding glider du lidt længere frem og sænker dig ned. Panden i. Indånding, stemmer op i en kobra. Udånding, underbøj dine tæer, glid tilbage til hundestræk. Indånding, kig på dine hænder. Og udånding, kom frem og stå. Slip nakke og skuldre. Indånding, løft sædet, åbn hjertet, brystet og blikket. Og udånding, bøj i dine knæ, sænk dig ned, stræk armene frem, pres fødderne ned. Kom hele vejen op at hilse. Og udånding, sænk hagen, sænk armene ned. Igen få placeret fødderne, så de står stærkt og godt med en hoftebreddes afstand. Indånding, løft armene op, sammen håndfladerne. Og igen pres fødderne aktivt ned, ligesom når du står i broen. Så pres fødderne ned og mærk løftet i svangen. Stræk fingerspidserne op, kig op mod dine hænder. Så stræk, skab længde, presset ned og løftet op. Tag en dyb indånding her. Og på udånding lad hænderne glide ned til brystet. Træk dit højre fod langt bagud. Og så drejer du begge fødder, så du nu kigger over mod det, der før var højre. Ja, stræk igen armene op mod loftet, og igen kig op mod dine hænder. Pres igen fødderne ned, så se om du også her kan have en fornemmelse, at du løfter svangen. At du mærker aktiviteten på indersiden af dine ben. Ja, tag en indånding og lad fingerspidserne presse lidt længere op. Og på udånding lader du armene glide ud til hver sin side, sænker håndfladerne nedad og skaber længde. Bredde hen over skuldrene, hen over nakken. Ja, godt. Så drejer du din venstre fod, så tæerne peger ind mod midten. Stadigvæk kig samme sted. Og så bøjer du venstre knæ, glider ned i venstre knæ. Åbner venstre håndflade op mod himlen og kigger ud over venstre hånd. Pres aktivt dine fødder ned. Se om du kan løfte svangen her. Skab løft op igennem kroppen ved at presse fødderne ned. Åbn håndfladerne. Tag en indånding her. Og så sænker du din højre hånd, tager fat på højre lår og løfter venstre hånd op mod loftet. Kigger op langs hånden og armen. Trækker vejret her. Tag en indånding her. Og langsomt sænker du din venstre albue ned til venstre knæ. Strækker venstre arm op langs øret. Mærker presset ned. Løftet i din svang. Løftet op igennem hele kroppen her. Og lad det pulsere op over toppen af hovedet. Tag en god indånding her. Og på udånding glider du lige så stille op. Sænker begge arme ned. Drejer din venstre fod tilbage. Løfter armene op mod himlen. Samler håndfladerne. Presser fødderne ned. Løfter svangen. Strækker fingerspidserne op. Kigger op mod armene. Tager en dyb indånding her. Og på udånding sænker du armene ud til hver sin side med håndfladerne ned. Strækker længde ud gennem fingerspidserne. Sænker skuldrene ned. Og drejer din højre fod. Så tæerne peger ud mod bagenden af måtten. Blikket er samme vej. Så blikket bliver. Så bøjer du højre knæ. Så du sænker ned her. Hold løftet i kroppen. Pres fødderne aktivt ned. Så du mærker løftet op. Tag en god indånding her. Og så sænker du din venstre arm ned på låret.
venstre arm. Løfter højre arm op mod loftet, kigger op langs armen og fingerspidserne. Presser aktivt fødderne ned, så du løfter svangen, mærker indersiden af benene. Tag en god indånding her. Og på udånding sænker du din højre albue ned til knæet, strækker venstre arm op langs ørerne, trækker din venstre skulder lidt bagud, så du åbner brystet, presser aktivt fødderne ned, så du mærker løftet i svangen. Så du kan løfte kroppen, strække længde. Tag en dyb indånding her. Og på udånding løfter du armen op, lad armene glide ned til hver sin side, drejer din højre fod frem, og på indånding løfter du begge arme op mod loftet, samler håndfladerne, presser fødderne ned, løfter svangen, løfter fingerspidserne op, tager en god indånding her, og på udånding lader du hænderne glide ned foran brystet, drejer din venstre fod, lad højre fod komme frem, ja, indånding løft op, og udånding sænk armene, sænk hagen. Indånding åbn dine armhuler, og så lige slip lidt i knæene her. Så løft blikket igen, og så slipper du i knæene, slipper i skuldrene, slipper i albuerne, slipper i håndledene, slipper hver eneste lille fingerled. Så lige giv efter, og bare slip. Så du lige slipper. Og stopper op og drej rundt om kroppen. Så hold blikket løftet, at du ikke kigger ned. Og lige kig rundt bag dig. Så lad hovedet komme godt med rundt. Godt med rundt. Kig rundt. Kig rundt. Kig rundt. Kig rundt. Og så kan du kigge frem og lige give den gas her. Så kig frem og lad armene være hurtige her. Så brug skuldrene, brug mavemusklerne. Brug mavemusklerne af skuldrene, så du lige giver den gas her. Og stop op og lad armene være bløde og tunge. Mærk føddernes placering. Igen åbn armhulerne. Og så stå her i bjergetstilling. Så mærk længde, bredde på bagsiden. Længde, bredde på forsiden. Mærk føddernes kontakt. Toppen af hovedet, der stræber op. Og denne her lille pulsering over toppen af hovedet. Luk øjnene, eller sænk blikket. Slip ind i munden. Og lige stå her i bjergets stilling med en fornemmelse af, at du åbner alle døre og vinduer ind til kroppen. Hold opmærksomheden i kroppen. Tag en god dyb indånding. Og et indånding, løft armene op, løft brystet og blikket sammen håndfladerne, pres fodsåler ned, så du løfter svangen. Og så presser du fingerspidserne længere og længere op mod loftet, så du strækker armene, trækker armene op. Tag en indånding her. Og på udånding sænker du armene ned langs kroppen, eller henover, ned foran kroppen, sætter neglene i, slipper nakken og skuldrene. Indånding, løft sædet, åbn hjertet, brystet og blikket. Og på udånding går du tilbage til et hundestræk. Træk hofterne tilbage, lige stå her i hundestrækket et øjeblik, så bliv stående her. Måske du bøjer knæene lidt mere, så du kan trække hofterne lidt mere tilbage. Åbn dine armhuler. Mærk styrken her. Styrken i dit fundament, hændernes styrke, føddernes styrke. At du presser lidt ned, så du kan trække hofterne tilbage og løfte bækkenet. Kig på dine tæer, så du holder nakken lang. Træk vejret her. Træk vejret her. Lige så stille kan du sænke dine knæ og glide ned i barnets stilling. Så kom ned i barnets stilling, at du lige sænker dig her. Så sænk og slip omkring tæer og fødder. Mærk tyngden af dine ben. Tyngden af dine hofter. Og så slip hen over hele rygsiden. Sæt i nakken og lad hovedet få støtte.
Mærk armene og hændernes tyngde. Som du ligger her, så fletter du dine fingre. Så hold armene langt fra hovedet, flet dine fingre, og så lad dit baghoved glide ind i håndfladerne. Pres baghovedet ind i håndfladerne. Jer, der har noget i håret, skal lige have det af. Så pres baghovedet ind i håndfladerne, pres albuerne ned, og så underbøj dine tæer og løft dig op i det, der hedder delfinens stilling. Delfinen minder om hundestrækket, men nu har du støtten på albuerne. Se om du kan mikroløfte hovedet fri fra underlaget. Så løft dine knæ. Så løft knæene, så du strækker benene. Løft dit sæde op. Og så har du presset med hovedet ind i hænderne. Så du har næsten ingen kontakt ned i underlaget. Mærk styrken af dine arme. Og her kan du undersøge, om du kan vandre tættere på dit hoved med dine fødder. Så måske du kan vandre tættere på hovedet med fødderne, og måske du kan løfte den ene fod op mod loftet. Pres albuerne ned, pres hænderne ned, og måske du kan komme helt op og stå på hovedet. Så for albuerne en lille smule foran, Kim, så har du bedre balance, så sørg for, at du laver en trekant med dine hænder og albuer. Måske du kommer helt op og står på hovedet her. Så pres hænderne ind mod dit baghoved. Så lige så stille undersøg. Bare bliv i delfinen. Hvis du ikke skal længere frem, så bliv i delfinen. Så du holder knæene løftet. Så du styrer selv, om du vil op. Eller om bare bliv i delfinen. Træk vejret, så du skaber bredde på rygsiden. Jeg står dårligt. Jeg skal herhen. Så kan vi. Yes. Yes. Og når du skal, så glider du ned på maven. Lægger panden på dine hænder. Og lige giver efter her et øjeblik. Nu må du gerne gøre med dit hår, hvad du vil. Jeg tror, det er okay at lade det være løst her. Så læg dig ned på maven. Og bare giv efter her et øjeblik. Læg panden på dine hænder. Og tjek ind, hvordan er der i dig lige nu. Ja. Godt, så skal du op og sidde på din pude. Og her skal du have en blok med dig. Så kom op og sid på puden. Og så strækker du dit venstre ben og lægger blokken under låret, så du beskytter dit knæ. Opgaven er at få så god afstand mellem knæene som muligt. Og du må rigtig gerne lade din højre fod, at tæerne peger ind mod puden. Så stræk dit venstre ben. Bøj dit højre knæ. Skab stor afstand mellem. Kom op og sid på puden. Så gør du sådan her. Du må gerne strække begge ben, hvis du har ondt i knæet. Og du kan også lade foden komme i underlaget. Hvis du strækker begge ben, så læg en blok under begge dine lår. Så du beskytter knæet. Stor afstand mellem knæene. Og sæt håndryggen på dine knæ, så du ligesom skubber knæene lidt væk fra hinanden. Vær lidt aktiv i at få afstand mellem knæene. Så får du sidder lige på puden, så du ikke sidder og falder ned. Og så skab et pres ned i puden. Det her pres, som er vores fundament lige nu, som gør, at vi kan løfte os op. Så pres ned, så du bruger mavemusklerne, kan løfte brystet. Og når du presser ind her, så træk tommelfingeren lidt tilbage, så du igen åbner i skulderledet. Så du behøver ikke presse på knæene, hvis du skal læne dig frem for at gøre det. Så pres til, træk skuldrene tilbage. Så pres sædet ned, mærk løftet op igennem kroppen.
Så lægger du din højre hånd om på ryggen. Og så twister du, så dit bryst nu peger i samme retning som det bøjede knæ. Og så lader du lige så stille din venstre hånd glide tættere og tættere på venstre fod, mens du trækker højre skulder bagud. Hold toppen af hovedet, så du pulserer op over toppen af hovedet. Så hold længde fra sædet til toppen af hovedet. Så du lige så stille længer dig ned over dit venstre ben. Så undgå, at du sænker hagen. Hold halsen åben og træk din højre skulder bagud. Og bare lad kroppen glide længere og længere ned over benet her. Hold længden i kroppen og lad kroppen sænke sig. Se om du kan trække vejret med en fornemmelse af, at du skaber bredde på både bagside og forside. Tag en god dyb indånding, og så kigger du ned på dit venstre ben. Sætter en hånd på hver side af venstre ben, og så sænker du din mave, dit bryst, din næse ned mod venstre ben. Lægger måske hænderne i, lægger måske albuerne i, og bare sænker dig ned. Skab lidt længde ud gennem venstre hæl, og træk vejret her. Lad det pulsere over toppen af hovedet. Tag en god dyb indånding. Og så sænker du halen på udånding, rygvirvel for rygvirvel, glider du op, sætter igen hænderne på indersiden af dine knæ, igen presser du bækkenet ned, så du får et løft, eller har mulighed for at skabe det her løft op. Igen tommelfingeren lidt bagud, så du kan åbne skuldrene. Ja, løft i kraniekanten, løft i toppen af hovedet, lad den lille syren pulsere over toppen af hovedet. Tag en god dyb indånding. Og så bøjer du dit venstre ben. Trækker højre ben frem. Strækker højre ben. Placerer blokken under, så du beskytter dit knæ. Og så skal du have venstre ben tilbage. Tæerne må gerne have en fornemmelse af, at tæerne glider ind under puden. Og igen, skab så stor afstand du kan mellem dine knæ. Og igen, læg dine hænder på lår eller knæ, så du har afstand, presser lidt mere afstand med dine hænder, og så presser du sædet aktivt ned i underlaget, så du har det her fundament, der gør, at du kan løfte op, løfte kraniekanten, løfte toppen af hovedet, og åbne hen over brystet, at du trækker skuldrene lidt tilbage. Ja, så pres ned, løft op. Lad den lyslilla syren pulsere over toppen af hovedet. Og endelig lad blokken støtte ikke under knæet, men under låret. Ja. Og så kan du lægge din venstre hånd om på ryggen. Hold presset ned. Hold aktiviteten i mavemusklerne. Og så trykker du med din højre hånd, så du nu kigger ud over dit venstre knæ. Lad brystet pege i samme retning som knæet. Lad næsen pege i samme retning, uden at sænke hovedet. Så hold løftet, hold aktiviteten. Og lige så stille lad du din højre hånd glide ud i retning af højre fod. Så lad højre fod glide ud, mens uden at du slipper længden i kroppen. Så træk din venstre skulder tilbage. Træk venstre skulder tilbage, mens du langsomt sænker dig ned over dit højre ben. Hold en vis aktivitet i nakken i hovedet, så du skaber en kontakt mellem bunden af bækkenet og toppen af hovedet. Lad det pulsere med den lyslilla syren over toppen af hovedet. Så du sænker dig langsomt længere og længere ned over benet. Trækker den øverste skulder bagud. Holder længden i kroppen, en aktivitet i dine mavemuskler. Gode vejrtrækninger her. Tag en ekstra dyb indånding. Og lige så stille lader du næsen sænke sig ned mod dit
Højre ben. Lad maven, brystet sænke sig. Sæt hænderne i på hver side af højre ben. Og så sænker du ned over højre ben. Måske du får hænderne i, måske du får albuerne i. Maven sænker sig, brystet sænker sig. Hovedet sænker sig. En lille aktivitet ud gennem foden her. Lad den lys lille asyren pulsere over toppen af hovedet. Bare giv efter her. Og så suger du ind i navlen, sænker sædet, rygvirvel for rygvirvel, ruller du op, sætter hænderne igen på dine lår eller knæ, presser lidt afstand, presser sædet ned, så du aktiverer mavemusklerne og mærker løftet op igennem kroppen. Trækker tommelfingeren lidt tilbage, åbner skulder, så du åbner hen over brystet. Løfter kraniekanten, løfter toppen af hovedet, slipper ind i munden. Lad den lyslille asyren pulsere. Tag en god dyb indånding. Og på udånding bøjer du nu dit højre knæ. Fjerner blokken. Og så har du begge knæ bøjet. Trækker dem lidt tæt på puden her. Se om du kan vinkle tæerne ind under puden. Og så skal du ganske enkelt lægge maven ned. Og sørg for, at du er så langt hen over puden, så du kan sænke hovedet. Sørg for, at maven og måske noget af brystet er støttet. Hvis hagen støder på, så skub puden lidt længere væk. Så hovedet kan sænke sig, nakken kan slippe. Og læg dig fladt på puden, hvis du har problemer med knæene. Så bare læg kønsben og mave på puden. Stræk benene ud. Så prøv at strække benene, så du ligger fladt på maven. Sænk hovedet og giv efter her. Lad den lys lille asyren pulsere over toppen af hovedet. Og så mærk længden og bredden på rygsiden. Kan du også fornemme længden og bredden på forsiden. Og her tager du en god indånding og en udånding. Sæt hænderne i underlaget. Kom op på alle fire og lige fjern puden. Du skal ikke fjerne den helt. Du skal sørge for, at håndtaget peger mod dig. Og så skal du ned og ligge på din venstre side. Træk puden tæt ind på dine ben. Så kom ned og ligge på venstre side. Stræk din venstre arm, så du kan lægge hovedet på venstre arm. Og så trækker du puden, så den hviler fra navlen og ned mod benene. Så hold dine ben strakt et øjeblik her, og så lægger du dit højre knæ, din højre fod op på puden. Så lægger du din højre håndryg, hedder det, op på panden. Og så kigger du op mod loftet, sænker din højre skulder om bag dig, sænker albuen om bag dig, og lægger også din venstre håndryg op på panden. Måske det er fingerspidserne, der hviler, så du får lidt mere plads mellem skuldrene og albuerne. Og når du ånder ind, så pres aktivt dit højre knæ ned i puden. Når du ånder ind, så pres knæet mod puden, og se om du kan sænke din højre skulder lidt mere. Indånding, skab længde, bredde. Og på udånding giv efter. Hvis du er så smidig, så begge skuldre hviler i underlaget, så kan du overveje at fjerne puden. Så hvis du gerne vil have mere intens stræk, så fjern puden, og så pres knæet ned mod underlaget. Så aktivt pres knæet ned, når du ånder ind, og pres skulderen modsat. Og på udånding skab blødhed og tyngde. Så skab et pres, når du ånder ind.
Det kan være, det er rart at få lidt under baghovedet her. Kommer der mere åbning i skulderledet. Så et aktivt pres. Og hvis det er rart for dig, så er du velkommen til at lade albuerne blive, hvor de er, og så strække armene ud til hver sin side. Men se om du kan lade albuerne blive, hvor de er, og ellers så hold hånden på panden stadigvæk. Så prøv at lægge hænderne på panden og tjek dine albuer. Og så kan du strække armene derfra. Prøv at strække armene her. Stræk armene. Ja. Så albuerne skal blive der. Ja. Tag en god dyb indånding her. Og så lige så stille hold tyngden i din højre skulder, højre arm, mens du langsomt løfter dit højre knæ. Lad højre fod komme i underlaget. Og bare løft højre knæ, så du sænker kroppen. Prøv at lade dig lande, hvor du lander. Uanset om du er på måtten eller ej, så stræk begge dine ben til sidst. Og bare mærk tyngden i dine arme, dine skuldre. Lad hagen synge lidt ned mod brystbenet og giv tyngde ned her. Bare lad armene blive, hvor de er. Stræk begge dine ben, at du lige lander blødt og tungt. Tjek ind et kort øjeblik. Hvordan er der i dig lige nu? Er der en eftereffekt? Sker der noget i kroppen? Og så kan du lade puden rulle hen over din mave. Og så skal du om at ligge på din højre side. Og så vil jeg anbefale, at du kommer helt ud på højre side af måtten. Og her strækker du din højre arm op langs øret, så du kan hvile hovedet på armen. Læg puden, så den hviler cirka ud fra navlen og ned langs benene. Stræk lige begge ben først, så du lige får dig placeret her. Og så kan du lægge dit venstre knæ og venstre fod op på puden, så du lige placeret benet på puden. Og så kan du tage din venstre håndryg op på panden. Og så kigger du op mod loftet, sænker din venstre skulder ned bag dig. Måske du skal have noget under hovedet, hvis du fik det før. Og så lægger du også din højre håndryg på panden. Kig op mod loftet, og lige så stille lad din venstre skulder sænke sig. Så du kigger længere og længere over mod venstre. På en indånding presser du aktivt knæet ned mod puden. Samtidig med at du aktivt presser din venstre skulder ned mod underlaget. Og på udånding skab blødhed. Så et aktivt pres, hold knæet i kontakt med puden. Hold foden på puden. Og hver gang du ånder ind, så skab det her aktiv pres med knæ og skulder, så du åbner og udvider. Hvis du er så smidig, så det her ikke har nogen effekt, så kan du overveje, om du vil skubbe puden væk, og så bare lade dit venstre knæ hvile på underlaget. Så lige gør, hvad der fungerer godt for dig. Så du er velkommen til at fjerne puden igen. Og så brug aktivt din vejrtrækning her. At du aktivt presser knæet ned mod puden. Presser skulderen ned samtidig. Så hver indånding er et aktivt pres. Og på udånding, at du sænker og slipper.
Og hvis det fungerer for dig, så er du velkommen til at holde albuerne, hvor de er, og så strække armene ud til hver sin side. Og en lille armglid højere op, Mathias, selvom du kommer til at ramme Annika. Så stadigvæk lad knæet aktivt sænke sig. Stadigvæk giv vægt og tyngde ned. Og så tag en god dyb indånding her. Og lige så stille giver du tyngde til venstre skulder, mens du løfter dit venstre knæ. Så hold venstre skulder og arm tung, mens du løfter knæet, så du mærker, at skulderen sænker sig, ryggen sænker sig ned i underlaget. Og så sætter du venstre fod i, strækker venstre ben, strækker begge dine ben. Og lige lander her. Giv vægt og tyngde ned. Slip kæben, lige tjek ind. Hvordan er der i dig lige nu? Så lige vær nysgerrig på, hvordan er der i dig lige nu? Og så er du velkommen til at komme tilbage på din måtte, hvis du ikke er landet på den. Og indstil dig på, at du nu skal snart til afspænding. Så hvis du vil have noget under knæene, så tager du det. Og så lige bliv liggende. Jeg kommer med tæppet. Så lige bliv liggende og bare hold opmærksomheden på, hvad sker der inde i kroppen lige nu. Så bare vær nysgerrig ind i kroppen. Hvad sker der inde i dig? Så hold opmærksomheden i kroppen. Ja, du lige så stille vær nysgerrig på, om der er en eftereffekt, om der sker noget i kroppen. Nu er jeg tæt på. Ja, så bare lad kroppen sænke sig. Indstil dig på, at det nu er tid til afspænding. Lige tjek ind, at dine armhuler føles åbne og bløde. Og så gerne vend opmærksomheden til dine fødder. Vend opmærksomheden til dine tæer. Se om du kan have fornemmelsen, at der er plads omkring og mellem dine tæer. Mærk dig tæernes tyngde ned igennem de åbne fodsåler, ned til hælene, og mærk hælenes tyngde mod underlaget. Slip omkring dine ankler. Mærk underbenenes tyngde. Slip omkring dine knæ. Mærk lårenes tyngde. Slip omkring hofterne. Mærk dig bækkenets tyngde. Slip hen over maven og brystet. Og mærk hele rygsiden blødere og bredere mod underlaget. Slip omkring skuldrene og mærk skuldernes tyngde. Mærk dig overarmenes tyngde. Og slip omkring dine albuer. Mærk dig underarmenes tyngde. Og slip omkring dine håndled. Mærk dig håndfladerne, at de kan være åbne og modtagelige. Fingrene bløde og afspændte. Mærk hændernes tyngde. Slip omkring hals og nakke. Slip også omkring kæben og hagen. Og lad kæben og hagen blive så tunge, så læberne glider let fra hinanden, at de kan få plads til at være bløde og fyldige. Slip også ind i munden, at der kan være plads til, at tungen er bred og blød. Slip omkring kinderne, at de også kan være bløde og fyldige. Slip omkring øjnene og skab blødhed
Og tillad øjenæblerne at sænke sig dybere ned i øjenhulerne. Slip hen over panden. Og slip omkring toppen af hovedet og alle dine hårrødder. Mærk dig baghovedets tyngde mod underlaget. Mærk dig hele kroppens vægt og tyngde mod underlaget. Og med den fornemmelse af vægt og tyngde, så er du meget velkommen til at vende opmærksomheden ind i dig, til det sted, hvor du gemmer følelsen af taknemmelighed. Så mærk dig følelsen af taknemmelighed, og tillad den at sprede sig og fylde mere og mere i din krop.